velkommen til. 7 ting, jeg ikke vidste om Danish Counter. Ja, okay, jeg kan godt starte. Ja. Okay, jo. Jeg bliver sgu 14 på onsdag. Og en ting om mig, det er, jeg har 2 hunde. Og jeg har også en hund. Det var anden ting om mig. Jeg kan godt lide at spille World of Warcraft og Counter. Okay, ja. Jeg er den ældste i min klasse. Det er jeg. Ja, hvad er den tredje ting om mig? Det er et godt spørgsmål. Jeg har en stationær computer. Det vidste de nok ikke. Og jeg har en bærbar til 9000. En Lenovo Fuck Y500P. I skulle prøve den. Perfekt. 2 grafikkort. Og så køber jeg et DVD-drev til at sidde ved siden, fordi det er der ikke. Der er 2 blæser i hver sin side. Jeg, No problems. prøv lige vand, jeg skal lige hurtigt skrue ned for et spil. Der. Du kan lide det der lyd der. Og en anden ting, altså jeg elsker kage. Og jeg elsker kakao. Og det jeg også elsker allermest, det er, jeg elsker fridage. Ja, det elsker jeg. Så kan man være sent op sådan til 4:30. Om morgenen. Ja. Og nogle gange også hele natten, hvis man overgår det. Bare nu hvor man er teenager, så overgår man ikke at være så sent op. Fuck, jeg har mange coins, mand. 32. Kom nu, vi skal blive ved. Det er din tur. Er det min tur? Jeg ved ikke, hvad der ellers er en ting om mig. Kunne det heller ikke om mig? Vi giver en anden spørgsmål. Ja. Okay. Går det godt? Det går meget godt. Godt, det var mit spørgsmål. Det vidste jeg nok ikke om. Hvilket spil sidder vi og spiller? AQW, men de kan ikke se det. Det er fucking needen. Fordi du har en lortecomputer. Shit, jeg dør sgu da. Ej! Jeg røg ud af gruppen, fordi der var en eller anden nar, der spurgte mig om duel. Han er et svin. Han er et svin. Hallo, nu er vi ikke i gruppen mere. Nej, det er meget. Din forvoksede... Har du et spørgsmål? Fuck, skal jeg hen? Ja, det er din tur til et spørgsmål. Er mig? Nej, jeg har lige stillet et spørgsmål. Hvad? Jeg spurgte lige, hvad det var, vi sad og spillede. Nå. Idiot. Ja, hvilke nogle spil kan du godt lide, Jack? Jeg kan rigtig godt lide Counter-Strike Source, Counter-Strike Global Offensive, jeg kan godt lide at spille Rust. Sådan hvad jeg sidder og spiller. Ja, okay. Sprint. Jeg skulle prøve at købe Rust, det var dejligt. Hallo, forresten, der var faktisk en, der har skrevet i går, eller for lang tid siden til mig, om han gerne ville være med i en video, og hvorfor mit skin, det var gult. Og det vil jeg gerne svare på. Det er fordi, at jeg har fået en til at lave mit skin, så det ser sådan ud. Og jo, jeg er sikker på et tidspunkt, at vi godt kan... Tag gæster med i studiet. Ja, studiet. Så. Du kan godt komme med. Shit, der er høj. Og jackpot. Og det kan også godt være, at der kommer sådan en random fyr med senere. Eller nej, ikke senere, men i næste episode. Fordi der er en anden, der bliver ved med at spørge mig. Så har jeg sagt, så har jeg lovet ham. Ja, det må han godt. Så næste gang, så kommer der en random med. Og jeg vil gerne... Ja, det kan godt være, du er med. Nice. Det kommer an på, hvor du skal hen. Du skal jo snart afsted. Ja. Hvor skal du hen, Jack? Jeg skal hjem til mormor og spise aftensmad. Det er sådan noget, det er en tradition, det gør vi hver søndag. Hvad? 15 liv. Hvad søndag gør du det? Ja, søndag tager jeg mig og min mor med storstød og spiser hos min mormor. Nå, spændende. Jeg gider synes, det ikke spiller, jeg gider spille noget andet. Fuck, han har meget liv, mand. Hallo, kom over til mig. Ja, hvor fuck er du? Du skal gå over til det der school home, og så
Og så det der... Nej, prøv at vente. Jeg er lige gået hjem til mit hus. Altså, vi slutter videoen nu. Det var dejligt, I gad at høre de der 3 spørgsmål om os. Farvel.